når man så skal til at lave sin forret, hovedret og dessert, så skal man have varmet nogle ting. Vejledningen kommer med ud på et stykke papir, så det tager vi ikke nu. Man skal bruge en stor gryde vand, der koger, og så uden bælte har jeg en ovn stående til kødet og brystjernet. Man tager en tallerken, lægger den omvendt ned, sådan så vores specielle varmefaste poser ikke rører på den. Det er meget vigtigt, for ellers skal det gå hul på den. Så tager vi hummerbisken og lægger den ned i det varme vand. Nu tager vi så tigerrejerne og lægger ned i det varme vand. Så sætter vi nogle tallerkener ind i ovnen ved 100 grader, så de kan være varme, til vi skal servere suppen. Så har det været i den tid, det står på vejledningen. Så tager vi de varme tallerkener, pakker ud i viskestykke. Så man ikke brænder fingrene, alt efter hvor meget man er vant til. Sætter dem op. Når vi stiller vores tallerken op, så tager vi bisken fra det kogende vand. Det er ikke alle, der er ligesom kokke, så det kan være, at man skal have et grydeske eller en grydelap til at gøre det med. Så skal vi på posen. Så posen er, så den ikke drypper. Og fordeler suppen i forvarmede tallerkener. Man lader lidt være til rest, hvis der nu er en, der skulle være lidt ekstra sulten i forhold til de andre. Så tager vi ballotinen og røget øret, sætter ind i midten. Så tager vi ærtepureen, kører det rundt. Sådan sporadisk. For lidt ekstra sødme og lidt farve. Og det er ganske almindelige dybe tallerkener, jeg har brugt her. Derefter tager vi tigerrejerne. Det er godt at have et viskestykke på bordet, så det ikke bliver koldt. Og fordeler 3 i hver suppe. Tigerrejerne, dem har vi stegt i lidt hvidløgsolie. Man skal endelig så med at give den for lang tid. Bare følg vejledningen. Ellers skal det godt gå hen og blive lidt seje. Til sidst tager vi ærtesalaten. Og ligger ovenpå øret ballotinen. Så har vi jomfrumorbisk med ærte, tigerrej og røget øret ballotine. Velbekomme.